bedre sent end aldrig. Jeg er på vej på arbejde nu. Det var fordi, jeg havde korte intervaller. Så 18 gange 15 sekunder, så det... Jeg tænkte, det ville være sådan lidt besværligt at filme imens. Så jeg filmede bare efter. Det var i hvert fald min plan. Men nu løber jeg lige ud, så vil jeg lige lave en status på dem. Jeg er i hvert fald færdig. Man kan sige, det var også meget godt, der ikke var alt det is. Så er det nok ikke gået, så det var godt, at jeg lige ventede en dag. Så kom vi altså ud til... det kan man ikke se. Det er spejlvendt. Arbejdernes Landsbank. Det her, det blev turen ud. Jeg tog lige en lille rundcirkel, bare lige for at ramme 7. Det kan jeg sgu lige så godt, når jeg alligevel er ude i skoene. Jeg smider også lige et par billeder af de her strides, jeg har lavet, og hvor mange det blev, fordi jeg er ikke helt sikker på, om jeg har talt rigtigt. Jeg skulle meget gerne være 18. Men det ved I, om har været der. Jeg ved det ikke, men det har stået på skærmen. Nu vil jeg i bad. Så er vi altså hernede, og jeg har gemt min shampoo, så der er ingen andre, der kan tage den. Den ligger her hos jer. Der er badene, ja. Nej! Hvad er det, der ligger deroppe? Nej, det er min shampoo. Jeg er meget smart. Nå, men turen her, det blev jo et godt eksempel på, hvorfor det er, at man skal oprette træning inde på Garmin, inden man løber den. Og det er simpelthen sådan, så man ikke gør, ligesom jeg gjorde. Og så løber 19, når man skal løbe 18. Se lige, hvem jeg har fundet. Det er jo Svetlana. Det er jo hende, jeg arbejder sammen med på kortspæringsprojektet. Så hver gang hun ringer til mig, så er sådan, åh, ikke Svetlana igen. Det plejer altid at være et problem. Så er det altså ved at være tid, og det sner eller blæser altså ikke udenfor. Det er sådan set, det er sådan set et okay vejr. Det lille minus, der er, det er minus 5 grader. Så det er lidt koldt, men så er det godt, jeg har 3 lag på og mine varme handsker med, så det man skulle næsten tro, jeg havde planlagt det. Det har jeg ikke, men der går lige 20 minutter, inden jeg løber afsted. Jeg har bare lige været nede og skift, fordi jeg havde sat nogle robotter til at genstarte. Og det tager 10 minutter, så jeg kunne lige så godt klæde om i mellemtiden. Jeg skal lige ind, teste noget, og så er vi altså dem, der er smuttet inden længe. Hvem tager tid? Altså, det var da ikke fordi min kvarter 20 minutter, det blev til en time. Og det gjorde det måske. Og det er jo det, der kan ske nogle gange. Men vi er altså på vej hjem til Mali, og jeg havde 19 strides af 15 sekunder i morges. Så hjem af, det bliver altså bare helt roligt, hvis jeg kan finde ud af det. Jeg kan se, der er nemlig ingen vind, og den vind, der er, den går den vej, vi skal. Så plejer det nogle gange at hjælpe lidt på hastigheden. Men så længe pulsen bare bliver nede, så det er sådan et helt fint. Men jeg prøver at holde det helt nede. Nu ser vi, hvad der sker. Jeg løber i hvert fald afsted nu. Altså jeg vil sige, man kan godt mærke, at det er minus 5 grader. Jeg er i hvert fald rigtig glad for, at jeg har sådan nogle tykke vanter, for ellers så vil det blive rigtig koldt. Jeg er også en halsediser for den skyld. Det er de to værste steder at fryse. Det er halsen og nakken og om hænderne, fordi benene og overkroppen, det skal sgu nok blive varmt. Men alt det andet, det bliver ikke rigtig varmt. Sammen med ørerne, det kan også godt blive mega koldt. Jeg vil lige sige, at min medvind, den er altså vendt til modvind. Desværre. Så kom jeg hjem. Det her, det blev turen, og jeg tror, at Marley, hun er klar til at komme ud og tisse en tår. Hej, lille ven. Hej. Det er en lidt kold fornøjelse, jeg tænkte, og det bliver bare lige en lille gåtur. Og det kan jeg da godt lige tage i mit våde løbetøj, hvilket jo er super dumt. Og så ser vi, at inde i den der hundegruppe, vi er medlem af. Marley, bliv herovre. Der er en lille trekantet græsplæne, og det er det, vi kalder hundetræf i trekanten. Problemet er, at før i tiden der har man ikke måtte have hund, men så har vi indsendt et borgerforslag, og nu er der sagt, at der kommer en lov i stedet, og man må altså godt have hunde med herover. Der skulle være hundetræffer klokken 4, altså om 7 minutter. Der er ingen. Jeg håber fandme, de kommer lige lidt før tid. Nu hvor vi endelig er kommet herover, men jeg lukker Marley ind, så ser vi om hun kan lave lidt ballade. Altså jeg pisfryser, og klokken er 4 nu. Der er ikke kommet en eneste herover, selvom der var flere, der havde liket opslaget. Så nu får de 5 minutter mere,
5 år. Og hvis der ikke kommer nogen, så går vi hjem. Vi har også stået og kastet pind. Marley, hun er lige derhenne. Så hun er jo godt træt, så om der kommer en hund eller ej, det gør sådan set ikke så meget. Men 5 minutter, og ellers så er vi smuttet. Og det er jo sådan set også det, jeg bruger tiden på, når jeg sådan har sådan nogle små... Nu ved jeg ikke lige, hvad jeg skal lave. Så står jeg og redigerer video, så jeg laver nærmest bogstaveligt talt altid et eller andet. Med eller uden min telefon, faktisk. Så og det er faktisk også sågar på ferie. Altså, jeg tror faktisk aldrig nogensinde, jeg har pause for noget som helst. Jo, når jeg er syg, så laver jeg ikke så meget. Så heldigvis, kan man sige. Kom der altså lidt hunde, der står en lige der. Og så står der selvfølgelig også en lige der. Han vil meget gerne have en bold, men han er lige derinde og blive opereret. Nej, blev han opereret? Jo. Ja, han blev opereret. Det var en korsbåndsskade, så han må ikke løbe efter bolde endnu. Men det er jo mange gange det, han kommer over for. Nå, men det var super hyggeligt. Problemet er nu bare, at både Marley og jeg, vi er møgbeskidte. Prøv lige at se her. Det er mine flotte nye sko, og prøv lige at se den hund der. Skal vi lige dreje dig lidt? Det der er en meget, meget beskidt Jack Russell. Så hun skal hjem og i bad, fordi vi får gæster om ikke så lang tid, så går det ikke. Og det er sådan set ikke den hele grund. Altså grunden er selvfølgelig også, at ellers så bliver vores sofa og gulvtæppe og alt sådan, det bliver da møgbeskidt, hvis hun skal ind sådan der. Så det er det første, der kommer til at ske, det er, at hun skal i bad. Så skal jeg vaske mine sko, og så skal jeg selv i bad. Åh. Nogle gange, hvad man ikke siger det ja til som hundeejer indirekte.